Mit navn er Peter Rasmussen. Jeg er skolechef i Mariagerfjord Kommune. Jeg vil gerne sige et par ord om, hvordan den nye folkeskolereform skal gennemføres i Mariagerfjord Kommune. Jeg vil samtidig opfordre jer alle til at byde ind med jeres idéer til, hvordan den skal realiseres i Mariagerfjord Kommune. Den nye folkeskolereform træder som sagt i kraft 1. august 2014. Reformen den lægger op til et ambitiøst løft af folkeskolen, som forudsætter, at vi udvikler vores i forvejen gode skoler i Mariagerfjord Kommune endnu mere. For at skabe en fælles retning i Mariagerfjord Kommune, har Mariagerfjord Kommune nedsat 2 styregrupper. En politisk styregruppe, der består af politikere, folk fra administrationen, folk fra der er valgt af lærere, pædagoger, skoleledere og forældre. De har sammen udarbejdet et forslag til en ny skolepolitik og en ny styrelsesvedtægt. Styrelsesvedtægten det er der, hvor vi siger noget om, hvad skal bestemmes ude på skolerne, og hvad skal bestemmes centralt blandt andet, og hvor stort et timetal vores børn skal have. Det arbejde er nu færdigt, og bliver lagt over til politikerne, som så tager beslutning i december måned. Derudover så har vi sat 12 arbejdsgrupper i gang med den konkrete realisering af folkeskolereformen, og der har vi brug for dig. I de arbejdsgrupper der sidder der repræsentanter fra lærere, pædagoger, men også mange andre interessenter. Der er repræsentanter fra kulturskolen, fra erhvervslivet, fra fritidsorganisationerne. Selvom du ikke er med i hverken styregrupper eller arbejdsgrupper, har du mulighed for at deltage i debatten. Her på denne portal kan du klikke på arbejdsgrupper og se, hvad for et stykke arbejde der er i gang. Du kan følge med, og du kan give dit bidrag til arbejdsgrupperne. Vi vil rigtig gerne have dit bidrag også, sådan at vi får den bedste folkeskole i Mariagerfjord Kommune. De her processer i arbejdsgrupperne, de skal give input til vores politikere, så de efterfølgende i vores børne- og familieudvalg og i byrådet kan vedtage den endelige udformning af folkeskolereformen i Mariagerfjord Kommune. Så jeg håber, at du vil give dit bidrag til, at vi i Mariagerfjord Kommune får en rigtig god folkeskole. Jeg ønsker jer rigtig god fornøjelse.